Jeg kan teste 542. Jeg kan teste 5. Jeg kan teste 5. Jeg kan teste 542. Og previous map played. Shotgun 4. V2. V2. Det er fuldstændig... Det er fuldstændig... Jeg kan se et nyt skin. Det er en pige. Nå, ja. Det er lidt lort nogle gange. Det gør jeg også i går, men det gør jeg ikke mere. Nui! Ham i min chest, der fik Iron Chestplate, Iron Hjelm og Iron Bukser. Den var ikke, han har ikke taget den her. Lol. Der er ikke noget specielt i, men altså. Okay, nu er han våben. Nej, hvorfor sprinter han ikke? Det er sgu det dummeste. Så kan vi gå hen og tage et våben, skal lige nakke ham. Det er jo... Jeg har også et våben til en Wooden Axe. Perfekt. Ja. Oh. GG. Og det værste er, at jeg døde til de her noob timers. Men jeg dræbte mindst den ene og fik den anden fucking low, så det var altid noget. GG. Og der er Valesat University og det hele. Vi kan godt lige nå op til med Valesat University, kan vi ikke det? Stopper. Du har en iron og nogle pile. Eller cookies på, du har turbulens. Nej, det var lige det. Jeg har faktisk ikke vundet. Jo. Jamen, nej, det var ikke det map, hvor jeg vandt. Det var det der turbulens. Det var der, hvor hvor jeg kom i deathmatch med sådan en hacker. Hvor jeg havde Gears og fuld iron, han havde læderarmor og wooden sword. Så fucking hackede han ved forsyret. Man kan tydeligt se, det er også forbandet ham, men altså. Også der, hvad? Nej, det var en Otus. Mm-hmm. Aimbot, det er på... nej, der er ikke... Turbulens, den er meget nice. Hvorfor? Ham er idiot. Den er idiot, den gik kun efter mig, mand. Oh my god. Hallo, han havde også selv en Iron Chest Plate og et Stone Sword. Han havde intet, jeg kunne bruge. Hvorfor går han så kun... Oh my god, jeg hader sådan nogle targeters. Det er det dårligste. Fuck ham. Der er en donor inden. Godt, godt. Der er en diamond. Hvorfor går... Oh my fucking god, den fede pussy. Fucking faggot, mand. Men vil du op til? Nej, så gider vi ikke. Holy fucking hacker, han slår mig, når jeg er bag ham. Han slog mig. Ham den ene. Hvor lang tid kan der være inde? Hvor lang tid kan der være inde på den? Jeg er inde. Ja. Fint. Meget nice, faktisk. Ja, okay, jeg skal lige bare have de... Jeg skal bare lige have... Få hvad til at virke? Det ved jeg fandme ikke, hvad er.
Jeg drukner! Må jeg egentlig godt være, hvad hedder det, co-owner? Bare, hvis, jeg ved godt, hvordan man gør. Hvis du ikke ved det, så kan du bare skrive skråstreg OP i august, så kan jeg godt selv gå mig til co-owner. Nej, bare skråstreg OP i august. Lad man kan smadre ting. Claim det. Mm. Hvad hedder det nu? Det hedder... Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, det der. Det hedder... Ej, jeg kan ikke huske det. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det der... Oh my god. Jeg kan ikke huske, hvordan man sådan...